Så er der til datum igen. Vi sidder lige nu oppe hos min kære Robert. Han er der. En dejlig dreng. Det er jo en cigar, som vi skal have fat i aften. Det er jo nytår jo. Det er jo nytårsaften jo, og vi sidder og varmer op her på taget. Jeg ved ikke, om du lige får udsigten med os. Lige har fået en udsigt her. Vi kan ikke se Aarhus. Lige hvad den der rigtige sted i bygningen? Vi er lidt sure over, vi ikke kan se Aarhus, men så okay. Det der nok sker ved den bygning der i aften, den holder nok ikke længe, som man siger. Vi skal ud og have noget grundskydning og noget dieselolie. Og så en meget lang lunde. Og det er også det. Skal vi nok have købt en kamerulle? Men vi overvejer også lidt, om vi skal have en stige til oven til den anden bygning her. Jeg tror ikke, at vi kan lide der. Derfra, så har vi sådan en lille filosofi om, at der kan vi godt se. Det ligger altså lige der, hvor vi tænker. Det ligger altså lige så meget rundt, at der er stige for os selv. Så ved man ligesom, hvilken retning det er, man skal gå her til nytårsaften. Så når det begynder at gå rigtig galt til nytår, og jeg gør også en lille bøndegal der med en vinde. Og skolelærer, råd. Skål på vandet. Skål på vandet. Skål på vandet. For fanden der skål. Og jeg tror godt, vi tager sig, vi glæder os til en uhyggelig dejlig aften. Så er klokken ved at være senere på aftenen, og vi er i gang i noget fin mad. Den dårlig mad er godt her. Det er god mad, det her. Det bliver godt. Det er skide godt. Vi er i gang med at stege lam, kan du? Det er i hvert fald lam. Det er i hvert fald lam. Det er noget, og det ligner godt lidt af mor. Og det her, det er så vores kolde sovs. Det er vores kolde sovs. Vi får bare kolde sovs i dag. Ja, vi skal jo ikke bruge strøm, jo. Vi skal spare lidt på strøm. Det er ikke i vores vejlede, skal vi tænke på. Nej. Så det er en sovs til $1. Ja, lige det gør det. Så er der broccoli. Du er låg. Så det er jeg får lige lidt steg på gaflen her. Man kan sige, at man måske lige får fedt råd. Lige får fedt råd. Det er noget af det eneste steg på gaflen, jeg får igennem hele turen. Det er nok noget af det eneste steg på gaflen, jeg får. Altså, med middag, selvfølgelig kommer vejr igen. Det skal man kunne sige. Men tak jer godt. Du har ikke engang pænt tøj på. Så giv mig hatten. Hvad? Der er flere af det. Ja. Okay, den er hat på. Det er så ved at bestille nu. Det er fashion pop. Så er en, og det er strawberry. Det kalder vi jordbær på dansk. Der er det årgang. Det er en årgang 2007. Så det er lige 6 år. Det er en god klassisk pop. Min trumvummel om det er. Jamen, skal du smage det? Jeg troede, det var damen, der fik det. Nej, jamen, altså, min smag er selvfølgelig, at vi har fået. Jamen, ja. Skal du lave show i aften også, Robert? Jeppe, han har også fået lidt pink her på i dag. Har de fine germer? Vi overvejer jo at købe noget til jer, så I skulle lave show. Vi har ikke hørt om det meget. Tak, jeg var. Vi har også nogle gode bøde. The time has come for me to break
Nu er det altså endelig, og nu har vi vores egen pop. Vi har fucking pop lige nu. Skål! Vi har overtaget pop. Vi er lige midten af Sydney. Og vi har vores helt egen pop. Vi er måske 15 mennesker på en pop i Sydney. Natus, det kunne ikke være bedre. Vi er på den sidste status. I er jo stadig i 2010. Det er jo en gammel dag for os, det er pludselig. Vi er 2011, og vi har det så godt. Altså, vi er sammen med Robert, han er her. Han er virkelig gerne på en eller anden svensker. Kom med her. Nej, svenskeren. Og hun er rigtig, rigtig sød. Hun er en sweet ass. Jeg kan ikke faktisk synes, hvad hedder. Hun er sød. Hun hedder noget. Hun er svensker, og hun er rent sød. Det er slet ikke Hun er noget med hjemme. Jamen, Mathias. Nej. Og vi kunne virkelig ikke, altså nu er det fra Jeppe og Mathias til resten af verden, dem der giver på. Vi kunne ikke have det bedre. Skål! Så godt, og skål for det.